Denne film vil vise dig Vis-strategien. Se teksten an. Vis-strategierne er en serie læseforståelsesværktøjer til faglig læsning, som er nemme at bruge både for dig som lærer, men også for dine elever. I dag skal vi arbejde med en forståelsesstrategi, der hedder Se teksten an. Og det skal vi, fordi nogle gange så får I jo læselektier for derhjemme. Og nogle gange så kan det være sådan ret massiv læselektie, man får for. Men så for at man kan forstå det, man læser, så man kan bruge det i undervisningen, så har det også nogle strategier, som kan hjælpe en til at forstå det lidt bedre. Så teksten an, det er sådan en førlæsestrategi, som man bruger til at ligesom, komme ind i teksten på. Man starter med at kigge på overskrifter og billeder og illustrationer og billedtekst og så videre, sådan så man ligesom får en idé om, hvad det er, man skal i gang med at læse om. Så man har mulighed for at sådan få aktiveret ens hukommelse. Hvad kender man til det her i forvejen? Er der noget, jeg kan hænge det op på? Denne her strategi, den hjælper mig med til at bestemme et læseformål, og når jeg ser teksten an, så bliver jeg opmærksom på nogle bestemte ting. Jeg bliver opmærksom på, hvad jeg ved om emnet i forvejen, og jeg bliver opmærksom på, hvad forfatterens mening med teksten kan være. Jeg bliver også opmærksom på, hvad det er for nogle dele, teksten består af, og jeg bliver opmærksom på, hvor jeg skal starte og slutte min læsning. Og hvordan gør jeg så det her? Det man gør som læser vil være, at man, hvis det nu er et afsnit, så starter man med at kigge på overskrifter og underoverskrifter. Så ser man på, hvilke illustrationer er der, og underteksterne til illustrationerne, i hvilken retning bevæger den her teksts fremstilling sig. Man ser på, om der er faktabokse med særlig information. Man læser lidt i et tilfældigt afsnit eller to for at få en fornemmelse af, hvor svær er teksten. Og så er man faktisk parat til at overveje, hvad skal jeg bruge teksten til. Måske få stillet sig nogle spørgsmål, man har brug for at få svar på undervejs i læsningen af teksten, og så kan man gå i gang. Det I skal gøre, det er, at I går frem efter denne her opskrift, der er her, og så kigger I på overskrifter, afsnittets overskrifter og billeder, illustrationer osv. Når jeg er færdig med denne her, så skulle I gerne have en idé om, hvad emnet, altså hvad det delemne det handler om. Og det fortæller I så til klassen bagefter, hvad det er, I har fundet ud af. Er der flere overskrifter i jeres delemne? Ja, der er en del. Ja? Der står den østtyske stat og Berlinmuren. Ja. Får det til at tænke på noget? Er det noget, I kender noget til? Ja. Det der... Hvad er det for noget? Det er den mur, så Berlinmuren, det er den mur, der skiller BDR og DDR. Ja. Altså den vestlige del af Tyskland og den østlige del af Tyskland. Og de begge to påvirket af forskellige politiske ideologier. Det er klart, at i starten skal eleverne lige lære at bruge de her strategier. Og der kan det godt være, at der går lidt tid fra selve arbejdet med historie for at lære de her strategier. Men så snart man er inde i den måde at arbejde på, jamen så er den et fint supplement til det fag, man nu arbejder med det, for det behøver jo som sagt ikke kun at være i historie.